Dette er en dress on buksepåtager. Der medfølger to styk. Start med at lægge dine bukser ned foran dig. Som det kan se, så er der monteret nogle gule friktionskugler på. Sæt dem lige rundt om lændingen. Sådan. Træk din bukse op. Sådan. Du kan hjælpe bukserne rundt om din ankel ved at gnide på bukserne på denne måde. Sådan. I aftagningen er det muligt at lade bukserne falde ned og bruge de gule kugler igen til at trække bukserne rundt om anklen. Dress-on buksepåtageren kan anvendes af alle borgere, som ikke kan nå ned til sine fødder, eller hvis man er lam i benene.